Hej venner. Gud, hvor er jeg rød i hovedet. Nå. Det fikser vi lige. Vi prøver igen. Hej venner. Jeg står og skal til at lave aftensmad. Og jeg har fundet en opskrift inde på Gym Foodie. På en kalorielet pizza, som jeg vil prøve at lave. Jeg linker opskriften i min beskrivelsesboks. Men jeg vil lige tage jer med step by step. Og så må vi se, om det bliver... godt, det håber jeg, det gør. Så let's get to it. Okay. Jeg er sulten. Okay, så vi skal bruge 150 gram æggehvide. 2 spiseskefulde. Nej, 10 skefulde. Fiberhusk, 30 gram squash og 100 gram gulerod. Vi skal også bruge noget bagepulver, men det har jeg lige glemt at få frem. 2 sekunder. Du ser. Ja, det er altså bagepulver. Det skal vi bruge en teskefuld af. Jeg river og... nej, bare river. Squash og gulerod, og så ses vi bagefter. Jeg har nu blandet alle ingredienserne sammen i en skål, og nu skal de ud på en bageplade, fordeles jævnt, og så skal de ind i ovnen på 200 graders varmluft i cirka et kvarter, eller til den begynder at blive gyldenbrun. Så nu må vi se, hvordan det går. Okay, så man skal altså virkelig være opmærksom på at holde øje med den, for den hæver virkelig. Jeg tror måske, jeg kommer til at putte lidt for meget bagepulver i. Der står godt nok en teske i opskriften, men umiddelbart vil jeg tro, en halv er fin. Så nu vil jeg putte noget topping på. Så skal den sådan set bare ind i ovnen, indtil osten er smeltet. Så. Her har vi så det færdige resultat. Bunden er sådan meget blød i det, men jeg tror, den bliver meget god. Nu må vi lige se, hvordan den smager. Okay, så lad os prøve. Den er virkelig god. Altså bunden er overhovedet ikke som en pizzabund normalt er. Den er sådan meget blød i det, men den smager vildt, vildt godt. Den skal jeg prøve. Den er virkelig... den kan anbefales. Så prøv den, hvis I har lyst. Like, kommenter, subscribe. Sig til, hvis I vil have flere opskriftsvideoer, så skal jeg nok sørge for at opfylde det ønske. Og så ellers så ses vi i min næste video.